er mig og Mads, eller Mads. Det er Mads, der siger til dig. Jeg vil lave mad, pesto pasta, og det er kød over 3 gange nu. Så det er godt. Okay, jeg har lige spist. Prøv at se, hvordan det regner udenfor. Det er helt sygt, jeg prøver at åbne døren. Det går fuld. Så det er måske, så der lyder det også. Nu kommer der regn. Det er uvær lige nu, mand. Nå, men tak fordi I ser med den her video. Husk at like, subscribe og ses bare i min næste video. Hej hej.